Okay. Okay, så laver vi det samme. Ja, vi skal lige vælte den der. Hvad siger du? Nu var han jo bange dig. Ui! Altså! Opgik! Tada! Det var ikke meget, du var, lille mand. Nej. Jeg har aldrig båret ham så meget hernede, men jeg er med ondt i ryggen. Prøv det, ikke?